Aarhus Festuge har en stor betydning for borgerne i byen, selvfølgelig også for politikere og så videre, men for borgerne i byen, der betyder det meget, at man kan være stolt over sin by i 10 dage, hvad vi kan præstere. For i festugen, der prøver vi at vise verden, hvad Aarhus kan, men vi prøver også på, for ikke at være for selvglade, at sige, hvad kan vi lære af verden. Så vi får både et internationalt input til byen, samtidig med, at vi viser, hvad vi er gode til, at vi ser frem og kan blive stolte af det. Det er mægtig vigtigt for byen. Det er også mægtig vigtigt for byen, at vi får en international fornemmelse, at vi er en del af en større verden, at vi ikke bare er en lille by i Danmark. Så det betyder vældig meget. Det betyder vældig meget, at vi kan få internationale gæster til at arbejde sammen med danske institutioner og danske studerende, fordi så bliver fornemmelsen, den internationale bliver i byen, og det er meget væsentligt for den identitet, vi har, at de unge, som vokser op og er studerende, de sætter deres præg på byen med internationale vinkel på.